Velkommen til et forårsklædt Bruxelles, hvor den politiske sæson kulminerer i de her uger. Det øjebliks pusterum, som finanspakken har skabt, ja, det forsøger nogle af os at få brugt til at få søsat en utrolig vigtig debat om Europas fremtid. Samtidig arbejder regeringen videre med sit EU-formandskab, så der er meget Danmark i Europa lige nu. Statsministeren var i centrum torsdag under en debat i Europaparlamentet om, hvordan EU's budget skal skrues sammen de næste 7 år. Vores egen Anne E. er blandt parlamentets mest erfarne budgetforhandlere, så der bliver lyttet, når Anne taler. Også om kildende emner som EU's såkaldte egne indtægter. Eva Kjær Hansen gjorde Venstres linje klar. EU skal ikke være skatteopkræver, men omvendt giver det meget mening, hvis EU selv har styr på indtægterne, for så bliver der også mere ansvarlighed med pengene og færre slagsmål i øvrigt om medlemslandenes bidrag. Hjemme i Danmark satte jeg fod i fremtidsdiskussionen ved at gå lidt til Liberal Alliance under DR2's debatten. Du arbejder med en illusion. Du er magiker. Du render rundt og fortæller folk noget, der kan lade sig gøre, der ikke kan lade sig gøre. Det vi snakker om her, det er, at vi er allerede i mange, mange år med i et samarbejde. Det skal vi fortsætte med. Den udvikling, der er i verden, betyder, at vi er nødt til at arbejde endnu tættere sammen om de nødvendige politikker, ikke mindst den økonomiske politik. Det bliver det sidste ord i den. Ja, som det fremgår, er jeg lidt træt af, at vores liberale venner kører frihjul med hensyn til EU. Det er efter min mening alt for nemt og Dansk Folkeparti-agtigt at stå på sidelinjen og kritisere, uden at tage ansvar for det europæiske projekt, at det kommer styrket gennem tillidskrisen. Der er brug for mere EU og ikke mindre, og dette mere EU handler ikke nødvendigvis om at betale mere til grækerne eller få flere byråkrater her i Bruxelles. Nej, det handler først og fremmest om at besinde sig på, at historiens hjul det drejer, og at Europa er bedst tjent ved at dreje med. Det vil sige finde sammen om en ny fælles vision, der kan supplere den fine gamle vision om fred gennem samhandel. Pladsen i et videoindslag tillader ikke, at jeg fortaber mig i detaljer lige her, men jeg vil varmt anbefale dig, kære seer, at få læst Politikken på tirsdag, og jeg i en kronik vil beskrive, hvad jeg tror, der skal til. Den nye vision skal jo også kommunikeres, så Europas borgere kan se, at der er andet i EU end mænd og kvinder i jakkesæt til krisemøder. Og her er vi så tilbage ved min efterhånden lange føljeton om EU's skrantende kommunikationspolitik, som desværre kan tillægges den genstridige kommissær Reding. Kampen kulminerer i disse uger, og jeg har inddraget min egen gruppeledelse, som presser parlamentets ledelse til at reagere over for kommissionsformand Barroso og hans tredje kollega. Kavaleriet er også kommet til hjælp hjemmefra i form af Venstres gruppeformand Christian Jensen og politisk ordfører Ellen Trane Nørby. De besøgte Bruxelles onsdag og tager nu sagen op med det danske formandskab. Samtidig forsøger mine medarbejdere at overtale pressen til at tage sagen op, og det vil forhåbentlig kunne ses den kommende uges tid. Ja, forløbet kan jeg kun opfordre til at lytte til Radio 24/7 på søndag, hvor jeg får en time i ringen med kollegerne Dan Jørgensen og Morten Messerschmidt omkring EU-kommunikation. Og så til dem, der måske har fulgt samme Messerschmidts drillerier over for mig og min guitar. Jeg kan kun sige, at det er et dristigt tema at tage op, når man, som den unge, selvbestaltede DF-formand, har udgivet en plade med egen skønsang, som af gode grunde ikke ligefrem blev en bestseller. Nok om musikken denne omgang. Vi ses i næste uge.